Young Jedi, all I do is stack bread up. Said I be in the crib bumping red eye. Hey YouTube der, det er Vegaschal, det er, ja, what are you gonna call it? I dag er der ved at spille noget, eller begyndt at lave nogle Rust videoer. Og nu skal I lige se på mit lille hood, eller mit lille by, eller what the fuck are you gonna call it? Så det her, det er, jeg bor sammen med 4 mine venner. Vi starter hernede. Det her, det er vores chest room, indtil vi får flyttet og bygget helt færdigt. Der er, vi kan prøve at se udenfor. Og spike walls og spikes everywhere. Så vi regner med, at vi ødelægger det her, og så gør det lidt længere ned, fordi en af mine venner, han blev raided i går, så kan jeg måske bo der, eller sådan noget, så bygge op der. Men det er det til at starte med. Der er vores anden main. Vi starter her. Her har vi vores furnace, hvor vi har, så har vi en kiste med alt det gear. Sådan lidt. What you nu gonna need. Så har vi fordelt værelser. Det vil sige, lige sådan noget, vi har fået bygget nok op, som vi har. Så det her, det er simpelthen okay. Det her, det er main room, hvor at, lad os sige, der har vi bare ting som soggy og sådan. Så har vi måske vores fuck det. Så har vi måske det her, det var mit gamle værelse. Eller jeg brugte det som værelse, fordi jeg tænkte okay, fair nok. Men så tænkte jeg okay, det er rimelig nederen at bo sådan andet. Og så jeg flyttede op sammen med min ven, der hedder Axel. Det var mig, Axel, Rasmus og Emil. Okay, der har vi simpelthen, okay, der har vi alle vores våben. Det gør nok ikke lige så meget, men jeg holder del på det. Sådan. Så er det mit Kevlar gear, men jeg vælger bare at gemme mit Kevlar gear, når jeg går ud og looter. Og hvis jeg kan lide sådan noget rust, ja, det her det er rust. Det her det er vores anden bygning. Der. Okay. Lag, ja, det er godt sket. Hvis du kan lide rust, så helt klart se på det. Hvis du vil lide min video, like op, og jeg begynder at lave YouTube igen. Så den anden smart ting er, at vi bor så højt. Det er nogle gange, når vi plejer vi at stå i combat her med her. Så er vi sådan skyder op mod sten. Det kan vi ikke nu. Okay. Nu er det sådan lidt, okay, fair nok. Nu har vi det higher ground, så vi kan bare stå. Og hvis det endelig skulle trække sig bagom, og så skyde ned på os igen. Så vi skulle bare højere op. Så det er sådan lidt. Men nice. Så har vi sådan små baser her. Vi har nogle allierer, der er den vej, og vi har en allier, der er blevet raided, men han kommer nok til at bo måske her eller sådan noget. Men alt i alt, jeg var give info om, at jeg begyndte at spille noget Rust, og har vi en homies, vi vil sikkert lave, eller jeg vil lave video, mens vi filmer og så render rundt. Som, altså, ja. Så meget sten. Ja. Hvad der er så lave? Ikke rigtig meget, jeg gider ikke rigtig så spille Rust alene, det er sådan lidt. På nogle venner, men nej. Kom af. Og så vil jeg selvfølgelig på, der jeg vil ikke helt med, at vi giver den ud, eller hvad jeg vil. Fordi det er min main server, jeg vil ikke helt den. Men jo, det er sådan i det. Så har vi også noget, vi har C4, men det brugte vi. Så. Og vi ikke, altså, om I vil kunne lide det eller ej, altså, fordi vi sover her, så vågner vi op, bang, så klasse på hovedet, eller, lad os sige, vi combat, så respawn. Så respawn vi klasse på igen, det er sådan lidt, så vil vi bare. Men altså, det er det, jeg begynder at spille, så. See you bitches!